Vi er i Tivat i Montenegro, på forenden af molen, og det minder faktisk meget om Jels søbad. Og det giver mig anledning til at vise jer mit favoritspring fra Jels-tiden, og det var det, vi kaldte kampflyveren fra Skrydstrup. Fuld fart frem, op i himlen, og så langt et svæv som overhovedet muligt. Og det kommer nu.